Skal du hælde vand i hovedet på dig selv igen? Ja. Mere? Så skal du putte den ned i badekarret. Det? Ja. Jeg filmer dig. Hej. Jeg filmer dig lige. Ja. Hej. Ja. Så put den ned i vandet. Ja. Frederik, er du klar? Klar. Ej. Du skal lege med den op i badekarret. Ja, du skal lege med den op i badet. Nå, så er det slut. Frederik, så skal den blive op i badekarret. Frederik? Hallo. Så skal den blive op i badekarret. Op i badekarret. Op i badekarret. Bøvs. Det er sjovt. Ja, det er så sjovt. Det er så sjovt at være dig. Hvad er det? Hvad var det? Hej. Skaber du dig lidt? Hej. Bam. Frederik, kan du sige hej? Hej. Kan du vinke? Det var et fesen vink. I en slatten vink. Så er det.